Klarbæk. Nu bliver det på hovedet tilbage. Den der bliver... Det er bare sådan, jeg gør det der. Skal vi tænde den sammen? Skal vi det? Skal vi tænde den sammen? Prøv at se i menuen. Du skal nok godt lade for den anden næsebrud. Jeg kan røge 15 smøger på en gang. Jeg sad nede på minus, sådan der. Jeg blev det. Hvorfor? Nå, okay. Det er super. Det smager helt Du skal lige tænde sådan, hvorfor du har mødt mig, der er stiv. Hvorfor? Jeg er pænt stiv. Jeg synes, det var ikke godt. Får en af min fars smøger. Må jeg prøve? Må jeg godt. Jeg skal lukke det bare ud. Du får en ryg med røvhul, det kan du. Hvorfor? Jeg tror, jeg får lus. Pisse mange. Pisse mange. Der er tisse. Lange! Hvis jeg kan med den her, så fordi din far han er i jorden. Hvad skal der være? Har du set hans rullemaskine? Nej, men jeg skal ikke. Den er elektrisk. Jeg skal se den. Hallo, den kan jeg ikke. Den er tæt tung, den her. Der er klokken så meget tobak i dem der, som der er i din. Tæt på. Jeg skulle have været Du skal give dig. lidt til min knap. Det er lige hårdt. Det må du skal have været. Jeg skal da! Tæt det til godt. Nej, jeg har lige søgt om hårdt. Tak så. Tak så. Er det god? Har du bare fedt i øjnene? Jeg har købt. Jamen, det er ikke på program, du ved det selv. Jeg tænker, det er altid. Jeg kan se. Det er det ikke. Det er det ikke, eller hvad? Nej, men jeg har da ondt, fordi jeg kunne se den. Nej, du er ikke god, hvordan siger du? Nej. Hold din kæft, det er sindssygt. Kryds det ind. Hold kæft, du er så homo. Du har bare pik på alle i hele byen. Du er så... Det gør det ikke. Hold kæft, du har bare pik. Det gør det, eller? Gør det. Vi spørger dig egentlig. Du skulle meget pække på Elias, tænker jeg. Godt være den syge røv. Du skal have pik på alle, han er homo. Han knæpper heste, altså. Men der er ved. Ja. Ja, det er Fuck, du bøsser, når du ryger, Daniel. Kun på dig. Det er også. fucking homo. Men det er så også fordi, du er så pisse sejlet, så det er dig, der styrer gangen. Du er jo så syg. Det er mig alle sammen kommet ud til. Prøv at se. Det er jo dig, det er dig, der har så meget flags på fingrene, det ikke kan komme af. Så er det altså... Det kommer aldrig af det der. Det er også sammen. Du er da vældig hård lige nu, hva'? Du lukker bare lige stille skud. Du har kraften så fedt, du er nødt til at forsikre dig til at forsikre. Det burde nærmest være ham, for når han letter med de der ører der. Har du set, at han begynder at bygge tagrende nu her? Også der, som tagrende. Det kan jeg ikke, det er fordi, hvis nu der kommer for meget vand i øret, så kan jeg ikke flyve længere, det bliver for tungt. Det kan også bare til at lave noget sænk, jo. Så jeg ikke Sænksmed. det behøver ikke med det garn der. Det er det der. Ja. Og der var Skal du ondt, det skal du. Du kom ned i læber der, mand. Hvor du ser så kassemaskin og kassemaskin. Det er flot. En K7 midt på bordet. K7. Det er en skade. Det er en skade. Når man skal i det hus. Ja, det er så grin, at jeg aldrig gik så meget. Så kommer de ned til vores hus nede i Palægget, men jeg selv. Der er en lille K7'er her. Det skal godt nok sådan her, men alle andre siger, det skal give dem 10. Det passer cirka. Hey, hvorfor er din far skød her? Det er ikke sur endda. Det er sgu træt. Det bliver en par som ekstra hånd. Hvad så er det skød? Lad mig af. Det er god nok. I gør den. Fuck, det bliver. Det er faktisk ikke. Jeg gider aldrig nogensinde med hatten, ikke? Jeg gider. Jeg kan fandme ikke holde til det, kan jeg ikke? Jeg er ved at sådan noget der. Nilla, han synes, jeg er som sådan en lille barn, så jeg er også bare lidt for god. Det er det også. Det der, jeg ser ikke, jeg fik nogen. Eller det gjorde jeg ikke, jeg havde faktisk pisse ondt. Jeg har også sådan. Men jeg ligger bare på, det er sjovt. De er bare presset hårdt, det bare. Og det fik der automatisk. Ja. Jeg henter sådan en gaffel. Det er gas i hjernen.
Det vil det være. Hernando! Gangster. Gangster, Richie. Nej, det er det. Ja, nej, gå væk. Du vil have pækning, slutter. Let's go her. Fuck, let's go her. Du vil have røven, mand. Ja, det har jeg gjort i snart 6 minutter. Ja, nu kommer det. Fuck dig. Du skulle sgu ikke lægge nyt, når du har stået og har det i en betændt arm. Kraftedeme, man godt kan lave en rist. Og huller. Det er ikke min skyld, du skal altid provokere. Helvede. Der er der kommet dybt. Det var ikke så spids, som det der her. Ja. Nej, der er sgu stadig gar fra din fisk. Vi har bestemt. Vi har fint. Den vækken har ikke lagt langt. Jeg ved sgu, hvor den er den. Mhm. Jeg tror, den er nok ned på arbejde. Lad os gøre. Du skal sgu ikke slukke. Det var ved. Der er det en der, hvor jeg sammen der ikke slår på hende. Ej, det kan jeg ikke. Kan du ikke suge nok i den, eller? Kan du? Jeg er ikke vant til det. Det er det ikke. Det er det fint i byen. Ja, det er ikke. Og nu lader jeg leve det. Du suger sgu pisse godt, synes jeg. Jeg gør det i hvert fald. Hvor sur han? Nej, jeg er også vant til at have med små ting at gøre. Min tidsler. Det er også derfor, jeg synes, kraften er god. Det er sådan, når han suger ind, så bliver den helt lang i tidsler. Det skulle rigtig ud at suge. Det er også det, at han tror som en pæk, det synes jeg. Hvis du prøver ind, når det bliver en halv, så siger du min pæk. Det gør. Det er rigtigt. Spørg ikke, når det bliver en halv, så får du verdens største pæk. Det er rigtigt. Næste, så kan du ikke engang i mål længere. Så bliver du bare en svans. For tænk på jul. Så er du en halv. Hold kæft, man, så får han bare sådan en elefant i det. Det er sgu ikke noget, der er løg om. Nytårsaften cirka. Kæft, så skal du passe på. Der er det, Anders. Du ved selv, bare vent til du bliver den her, du får en ordentlig knæk. Jeg tror, at det er så forældet, for det var lige det, jeg blev den. Jeg er altså rundt med sådan en mikroklik, jo. Jeg var så gør jeg den her. Så bliver det bare mega stor ordentlig pæk, man. Ordentlig jungle også omkring. Ja. Du får også mærke på hånden, der er den her træk. Ja, jeg var ved at Ja, det er så din motiv. ja, det er Det håber jeg ikke for det der. Jeg kan sige. jeg synes, han sagde, det er din hovedfuld. Egentlig med. Nå, nu er jeg sove. Jeg tror, det er lidt jungle med der, så ligger der over hovedet. Jeg var lidt min PNH, der har gjort det. Det vil være... Det betyder med pækker. Nej. Jeg mener, du kan lave en helt 3 dyner, sådan noget, og 3 hovedfuld med det, det var du. Prøv at se, jeg svætter. Prøv at se. Prøv at se, lidt ekstra. Der er pæk så meget, der har. Jeg kan godt lide den pæk. Du skulle have taget gris, man. Det er fedt. Det var så varmt. Hallo, er Malene gravid? Ja. Han er rigtig gravid. Hvor fanden skal jeg vide det for? Jeg har da ikke fået den gravid i hvert fald. Det er helt sikkert. Hvorfor fanden kan du ikke lide den over? Måske. Jeg er nok kommet sammen med en syg nu. Ja, på ligner sådan en, der. Hun gad ikke, at det fik. Hun har ikke gjort det. bare Nej, for jeg vidste ikke, at hun tog. Så er du Jeg er rigtig lav, hun tog ikke pisse. Så er du betalt. Nej, hun sagde til ham, at hun var gravid for at beholde ham, fordi han blev skridefræng. For sådan han slet ikke kom sammen. Ja, det? Det gør du fandme aldrig tænkt på det. Fuck, jeg tænker, jeg har små, der er helt vildt. Det kan jeg lige godt sige, jeg bare kunne have sagt, at det skulle være nattig. Hun ville mig ind.
Og hun kan jo ikke tage til lægen eller noget for at blive tjekket eller noget. Nej, For det passer jo var ikke. virkelig virkelig. Hun er bare filmet ind. Bare smæk hende i dækket, så, mand. Ah, det er lidt med tunge ting og sådan noget. Hvad fanden har du troet, du kunne beholde mig med at få en baby, så har jeg skrevet først, jeg har skrevet. Men så var jeg selvfølgelig også sikker på, at jeg se mig igen, så jeg ikke bo her. Så jeg skrevet langt bort. Så flytte til udlænding også næsten Irak. Altså, hvor man godt kunne bare må kæle kællingerne med fed, så bare skide i. Ja, så siger du bare, at hun voldtog mig. Nej, så melder du det, fordi hun har fået ud af sin mand. Ja, Han er blevet stenet. det er fordi, det er